Det er fredag, det er januar, og jeg skal smutte ud til Tostrup, Høje Tostrup, for at være med til sådan en slags Friday Night Skate. Jeg er lige til den sene side, fordi jeg sidder og får ud af at sidde nørdet lidt med det her kamera her. Men nu kører jeg altså derud og snupper en tre kvarters skate. Oh la la. Jeg har besluttet at køre den her test med uden at ændre på indstillingerne. Så det bliver samme setting, både ude og inde i vind, og hvad nu måtte komme med udfordringer. Så nu får jeg i hvert fald lige prøvet af her i metroen. Jeg er kommet til City 2, og det er... ja... der er mange, og det kunne jeg måske godt have været på uden der. Det er bare en masse skater på alt for lidt plads, under alt for svære vilkår, hvis du spørger mig. Men sagen er den, at i landet Danmark, så er man simpelthen nødt til at bakke op, når så endelig sker noget for os rulleskøjtere. Så må man på den måde værne om miljøet. Nok ikke til at høre på musikken, men jeg har fundet et sted, hvor der faktisk er meget fedt. Der er sådan et rum, hvor der er mulighed for at rulle lidt herinde. Selvom underlaget er sådan et rå, ubehandlet beton, så kan jeg stadigvæk gå an. Bare mindst at køre for længe. Det minder lidt om Barcelona faktisk. Altså, det er bortset fra befolkningen og vejret. Ej! Det er jo ikke så godt.